Jakob og Silas, I er i finalen, og det er jo fuldstændig fantastisk. I er så det eneste par, der er kommet hele vejen til finalen, uden at være i en eneste omdans. Er vi det? Det er I faktisk, ja. Men har I følt jer sådan helt sikre hele vejen igennem? Nej. Det kan jeg jo kun svare for mig selv. Nej. Nej, slet ikke. Og jeg vil sige, især de sidste par uger, synes jeg, har været meget stressende. Ja. Det er jo altid det der, som Vild med Dans kan, ikke? Man kan ikke rigtig regne den ud, så en eller anden uge, så... Jeg var overrasket, da Martin og Marie røg, for eksempel, ja. I udsendelse 2 eller 3, eller hvornår det var. Og så overrasket, da Niel røg også. Ja. Så jeg tror ikke, der er nogen, der føler sig sikker på noget. Men det, man kan føle sig helt sikker på nu, det er, at det lokale, vi står i her, der skal I træne og træne og træne og svede og kæmpe, ja. Indtil I den 29. november står i finalen. Ja. Der er kun en uge til jer. Hvor langt er I med jeres freestyle? Det er jo den, vi alle sammen er meget spændt på. Vi er ikke startet på den endnu. Vi startede på alt det andet, som vi skal lave i finalen, som vi har rimelig godt overblik over. Og sig lige, hvad alt det andet er. Må vi det? Det tror jeg. Nej, så lad være med at sige det, hvis I ikke må. Vi skal danse en dans, som Jakob har valgt. Og så får vi hjælp af fire profdansere, så vi bliver 6 mennesker på gulvet. Så det vi er i gang med, dem trænede vi med i går, og vi skal træne med i dag. Der er vi ret heldige, der har vi fået nogle... Ja, der har vi fået lige det, man godt gad. Ja. Er det så jeres egen koreografi, eller er det tonen, jeg, der har været på spil? Nej, det er mig, der koreograferer til 6 mennesker. Og den er vi ret langt med, og den er jeg virkelig glad for indtil videre. Ja, den er fed. Ja, den er blevet rigtig, rigtig fed. Og så starter vi på freestyle i dag. Men nu ved jeg, at du har gjort dig en masse freestyle-tanker. Du har et eller andet sådan nogenlunde på plads i dit hoved. Og så vil jeg jo gerne vide, hvad kan vi sådan forvente i stilen? Altså, du har jo svunget Sara Marie rundt i et tog, og du har lavet mange andre sådan anderledes ting. Hvad med i år? Jamen, i år synes jeg faktisk, det bliver sådan en ret fin fortælling. Sådan en hel historie, som vi laver. Hvis tingene lykkes. Det finder vi ud af et par timer, når vi går i gang. Men det er sådan en... fortælling om kærlighed, er det vel, på alle mulige måder, og så er det en så kan man jo lave det som de tanker man selv gør sig ud af det, hvem det er kærlighed til. Men det er sådan lidt, er det ikke sådan lidt det jeg prøver at forklare? Det er lidt det overordnede billede, ikke? Nu har du med noget med hvad mindernes kraft, synes jeg også er. Noget med minder og kærlighed, ja. Nu har du allerede været udsat for lidt af hvert, Jakob. Fra Silas' side. Er du tryg ved det her freestyle? For der kan han jo altså virkelig give den gas. Det vil sige, at det er ingen af os. Det er jeg ikke. Det er jeg slet ikke. Men det vilde er, at det er jeg jo... Altså, jeg er jo i sådan en permanent tilstand af utryghed. Og på en eller anden måde, så... det er faktisk meget nemt at sige ja til dig, fordi det lyder jo sindssygt, når Silas fortæller om det. Men når vi så begynder at lave de der ting, som lyder sindssygt, så kan jeg jo mærke, at han har styr på det, så... Og nu her til sidst, I har vel også fået en eller anden sådan fælles kærlighed til dansen og til hinanden i det her? Det må man sige. Afgjort det. Vi bruger for det første rigtig meget tid sammen. Men så er vi også, vi ringer jo også til hinanden lige så snart. Jeg kører altid Jakob hjem efter træning. Og så går der meget sjældent mere end en halv time, så begynder vi at ringe til hinanden. Det er en sjov idé, eller? Ja, så der er også, jeg tror også, det er det, der er så dejligt ved at komme i finalen. Det er det, jeg mener med nogle gange, når jeg siger, at man får lov til at lege lejen færdig. Man får også lov til ligesom at, det lyder så voldsomt at tage afsked med hinanden, men man får lov til sådan at lukke det hele ned sammen. Og så er det meget sjældent, tror jeg, at jeg har haft et samarbejde med nogen så intens i så lang tid, uden konflikter. Ja, det er faktisk, vi har faktisk ikke været konfliktfrit, uvenner en eneste gang. Og det er ret vildt, fordi det plejer man at være, vil jeg sige. Der er jo altid, så er der kunstnerisk uenighed eller et eller andet, men jeg tror, at det er faktisk, vi har overhovedet ikke haft en konflikt. Nej. Men jeg har til gengæld også virkelig forsøgt at sige ja hele tiden. Ja, ja. Så undgår man jo konflikter. Det er jo det. Ja. Kommer I til at ses efter finalen? Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Jeg kan slet ikke forestille mig, at vi ikke skulle ses hele tiden nu. Det er meget mærkeligt. Det er faktisk det, der er hårdest ved, at det slutter på fredag. Det er, at man ikke bruger 8 timer nødvendigvis hver dag. Ikke? Og så vil jeg sige, at det, som jeg også virkelig... Altså, det at danse. Jeg ved ikke, om jeg skal melde mig på... Du kom ud på min skole. Ja, præcis. Ja. Jeg bliver nødt til at melde mig til et eller andet, fordi det er så fedt, det her. Det er... Det synes jo andre også, det har været at se jer danse. Så vi glæder os til den 29. og alt muligt held og lykke til jer to. Tak for det.